sige om sukker? Det smager ulækkert. Jeg kan godt lide langt. Nogle gange bliver jeg lidt for sukkerfri. Hvor meget spiser I om dagen? Jeg spiser 3 gange om dagen. Jeg spiser... Altså i slik? Nej, spiser jeg ikke. Der spiser jeg det, så gør det kun 3 gange. Slik, chips, sodavand, mad? Hey, jeg kan godt lide sodavand. Okay. Okay, det var rart at have med. Jeg kan også godt lide saftevand. Ja, det kan vi alle sammen. Ja, vi ses. Hej hej. Kan du lide sukker? Ja. Hvad synes du om sukker? Det er godt. Hvad for noget sukker spiser du om dagen? Sodavand, chips, slik? Slik. Ja. Spiser du Haribo eller pingvin? Haribo eller pingvin? Så vil jeg bare finde. Tak for interviewet, Mikas. Vi ses senere. Hej. Kan du lide sukker? Ikke bare sukker, kun hvis det er sådan noget sukker, hvor der er noget andet til. Ja, altså slik, sodavand, chips, chokolade. Så kan faktisk sodavand så. Okay. Hvad synes du om sodavand? Det smager faktisk pisse godt. Især Pepsi Max. Ikke vand. Anyways. Mange gram sukker, sodavand. Drikker du, spiser om dagen? Det har jeg ikke styr på, men faktisk ikke særlig meget. Hvad for noget slik, sodavand kan du bedst lide? Tæller chokolade. Ja. Så er det faktisk, den hedder Oreo. Godt. Det var ret at have dig med i det interview. Ja. Vi ses. Hej. Hej. Kan du lide sukker? Ja. Hvad synes du om sukker, sodavand, chips, slik? Det smager godt. Hvad spiser du mest af slik? Lakrids. Godt. Hvor mange gram tror du spiser om dagen? 25 gram. Godt. Tak for interviewet.